I dag der er det den 5. december. Ej. Og den skal du være på et Nej, billede. Nej, hvor hyggeligt. Ja, ikke? Jo. Sådan, så er det jul jo. Jeg er igen i København sammen med Astrid Olsen. Band. Hej. Vi skal bare have taget nogle mega nice billeder af Astrid i sit kløns. Ja. Hun har mere, hvor det kommer fra. Ja, jeg har mere. Don't worry. De billederne kommer ind til sidst, som vi plejer at gøre. Ja. Ja, skide godt. Så. Vi har det første sted. Er det godt? Ja, for helvede. For helvede, hvor er det godt. Hold kæft, hvor er det godt. Okay, mit hår, det er da godt nok vaske, Peter. Så har vi lige været op af The White Wall. Ja. Det bliver fucking godt. Meget bedre end sidste gang. Ja. Jeg har jo taget billeder af Astrid før. Ja. Det var fordi, vi sad inde på Dalle Valle i 50 år. Næsten. Ja, og snakkede. Ja, og så blev det bare pissemørkt og lort. Ja. Det, det er sådan noget, man skal gøre efter. Ja. Okay. Ej, er det godt, du har? Ej, jeg er god. Ej, det bliver helt vådt, det her. Men det er helt vildt sjovt at se, sådan, man regner ikke, hvad det er noget. Nej, vel? Sådan, og det ser bare fucking... Det er også det, og jeg bliver altid selv i chok over det, faktisk. Lige nu går vi midt ude på det åbne havstrøg. Hej. Skal vi ud? Ja, jeg tror, vi skal ud nu. Nå. Lige nu er vi ved Astrids bil. Nå! Jeg er vådere end, som om jeg lige har taget et bad. Og vi står i Magasins P-kælder lige nu. Astrid skal skifte tøj. Hvad sker der lige her? Se den her. Ja, vejret det er blevet seriøst værre og værre. Ja, den er god. Den er god. Den er god. Okay, venner, lige nu der har vi lige været ved den her trappe derovre, som I lige har set. Og det er blevet så fedt, selvom vejret det, altså jeg mener, når jeg siger, det er virkelig er dårlig. I kan se, at mit hår det sådan er helt godt. Altså, det bliver godt alligevel, og nu vil vi gå videre. On the go. Hej. Lige nu er vi ved vores frue kirke, og det er sygt pænt. Det er sådan, der er sådan nogle pæle hele vejen ned, som vi tænker, man kunne gøre et eller andet sejt med. Og så er det, at jeg skal få tøj til noget lækkert noget. Ja. Jeg spiser lidt hår her. Ja, det er så skønt. Men i hvert fald er der en nice trappe her, og der er nogle nice mure her, og det er bare pisse fedt her. Pisse fedt. Og jeg har lige skiftet i den sensation, hun holder min jakke, ja, så prøver. Jeg om. Så man kan booke os, hvis nogen vil. Og den der væg, den kan alle se at gå. Så har man fået personlige styler. Astrid styler. Vi vil altså også gerne have her, Street. Af hvad for noget vil du godt have? På gaden. Nu? Ja. Her? Ja, vi har travlt lidt. Ja, det har vi faktisk. Ikke godt. Det var alt for den 5. december. Og alt for Astrid. Tak fordi du blev med. Tak fordi du måtte. Og din Insta står lige her. Så kommer alle billederne ind til, eller de fleste af billederne kommer ind til sidst. Og så ses vi bare igen i morgen. Hej hej. There's a bright star shining tonight, I have never seen before. It makes the snow come alive with the light.
like a spotlight on the glistening winter floor. And I'm thinking of you and how I'm just nearby. I know what I gotta do, I must give it a try. So won't you come up with me tonight on a Christmas stroll through a wintry town? It's a lovely sight when the city's in this gown. So come on and take a Christmas stroll with me tonight.